Esben Målø, i en meget omtalt kronik i Politik i den her uge, der siger du, politikerne på Christiansborg, de mangler forståelse for, hvad det vil sige at være uden for arbejdsmarkedet. De mangler forståelse for, hvad det vil sige at stå i dagens Danmark og ikke have noget job. Hvad mener du med det? Jamen, der mener jeg simpelthen det, du sagde. De ved ikke, hvad det vil sige? Nej, og hvad hedder det... Hvor fanden skal man lige komme ind i den? Hvad hedder det? Når man render rundt i en verden, hvor man man lever på rimelig højt økonomisk niveau, det synes I måske ikke selv, men det synes vi andre, at I gør. Hvad hedder det? Så har man ikke nogen forbindelse med det, og man ser folk, der skal igennem et partiapparat, eller for alt det, der normalt skal til for at komme frem og få noget indflydelse i politik. Det har man ikke, når man står udenfor. Nej, det har man ikke. Man mister kontakten med det. Og når man nu gør til den her forestilling, og det er jo det, diskussionen handler om, hvor man siger, ydelserne er for høje. Det, der afholder folk fra at tage et job, det er argumentet. Ja. Ydelserne er så høje, at det afholder folk fra at tage et job. Hvis man kun kan tjene nogle få kroner i timen på at gøre det, på at tage et job. Og jeg er da sikker på, at folk sidder og tænker, nej, jeg kan da kun tjene 3 kroner i timen, og det tror jeg sgu egentlig ikke, jeg gider. Altså, det er jo noget totalt sludder. Det virker jo ikke. Og desuden så hele den der ting med, at vi skal snakke om, hvordan kan vi få, vi har en arbejdsstyrke, der er for stor. Hvordan kan vi få den piske til at tage de jobs, der ikke er der? Og ideen er, 73% af danskerne læser, de tror, at når vi skal øge arbejdsudbuddet, så skal vi øge udbuddet af arbejde. Men det er ikke det, det betyder. Det hedder arbejdskraftsudbud. Det er bare blevet lavet om til det her. Det betyder, at vi har for mange arbejdsløse, vi bliver nødt til at lave nogle flere. Og hvis 73% af danskerne fattede den, ikke? Så tror jeg nok, det vil være lidt svært budskab at prøve at sælge. Ikke? Joachim B. Olsen, det simple argument er, hvordan kan man tage et job, der ikke eksisterer? Jamen, det er jo sådan, der er ikke et bestemt antal job i en økonomi. Altså en af de positive ting, der sker lige nu, blandt andet fordi man har øget arbejdsudbud, det er jo, at hvis man ser på beskæftigelsen for de plus 55-årige, så stiger den jo markant. Altså den er øget. Ikke? Altså det her med, at der er et bestemt antal job i en økonomi, sådan passer det ikke. Det er jo meget sjovt, kan man sige, at vi har cirka det antal job i Danmark, der sådan cirka passer det antal borgere, vi har i Danmark. Det har man sjovt nok også i USA eller Tyskland osv. Så er der selvfølgelig nogle konjunkturer en gang imellem, der gør, at der kommer en arbejdsløshed. Det er rigtigt, ligesom vi har nogle højkonjunkturer, hvor der kommer lav arbejdsløshed. Men samlet set, når man øger beskæftigelse eller udbuddet af arbejdskraft, så stiger beskæftigelsen tilsvarende. Men når vi hører Neergaard sige før, at man kan faktisk også godt have et job og arbejde fuldtid og stadigvæk få en lav løn for det, så siger han, I skal som politikere, I skal på Christiansborg sætte ydelsesniveauet, altså kontanthjælp og alt det andet, I skal sætte ydelsesniveauet efter hvor minimumslønnen er på arbejdsmarkedet. Så er det vel også det samme som at sige, at de job, der bliver skabt, er lavtlønsjobs. Altså de job, der vil være til de mennesker, som man presser ud af kontanthjælpssystemet med de indgreb, man foretager nu, de vil være ganske lavtlønne. Ja, man kan i hvert fald sige, at vi har jo skabt en model i Danmark, som man kan sige meget godt om. Men en af de problemer, der er ved den model, det er, at fordi vi har meget høje kontanthjælp, dagpenge, og det er indiskutabelt, det har vi i forhold til andre lande, så påvirker det også niveauet for mindsteløn. Det er noget, Velfærdskommissionen har sagt. Altså, man kan sige, det ligger ligesom en bund, og alle de mennesker i Danmark, som ikke kan sælge deres arbejdskraft til 110 kroner i timen, de har ikke chancen for at komme ind. De må leve et liv på overførselsindkomst. Rockwool-fonden har vurderet, at det er cirka 10% af en årgang, der simpelthen aldrig kommer til at kunne sælge deres arbejdskraft. Så hvis du går ind i en skoleklasse... Det er blevet skubbet ud i det. Det bliver simpelthen skubbet. Så hvis du går ind i en skoleklasse, så sidder der altså 2 elever i en skoleklasse, som må se frem til liv på Hvad skal man gøre for at hjælpe dem? Altså dem, der bliver arbejdsløse og forbliver arbejdsløse. Hvad kan man gøre for dem? Jeg har ikke lyst til at starte om det der, fordi du siger en masse sjove ting, som er forkerte. Du siger, at så nu, det er rigtigt, nu begynder der at komme nogle jobs, og det er på grund af, at vi har valgt at øge arbejdsudbuddet. Og det er så, nej, præcis, det er det, jeg gerne vil have gang i. Det vi i stedet for har gjort, det er, at vi har, strammet skruen. Helle Thorning, er det ikke det, hun Jo, det hedder hun. Jo. Hun fiser ned og skriver under på en finanspagt, der er stik imod det, hun stod og lovede os, at hun havde tænkt sig, at hun ville gøre. Og den indebærer, at vi må endelig ikke have noget underskud på statsfinanserne. Og det betyder, at det vi har nu, det hedder en efterspørgselskrise. Og grunden til, at vi har vækstproblemer, det er på grund af noget med den her efterspørgselskrise at gøre. Ikke? Så du kan jo godt konkludere, at når der efter rigtig, rigtig lang tid med en masse politik, som LA har stået og rost, jeg har nydt det, når du stod og stegte HTS, det har jeg nydt. Ikke? For hun har gjort en masse af de ting, du går rundt og siger, man skal gøre. Ligesom Pia har gjort det også. Ikke? Ja, og det har jeg ikke nyt.
Men så lad os lige høre, Esben, på det der konkrete spørgsmål. Nu den gruppe, som Joachim taler om, de mennesker, der ikke kommer ind på arbejdsmarkedet, og som får sværere og sværere ved det, fordi jo længere tid man ikke er på arbejdsmarkedet, jo sværere bliver det skulle at komme ind. Hvad gør man? Hvad gør man? Altså for det første så tager DI og DA, det vil sige arbejdsgiverne, og så indser de, at profitter er ikke vigtigere end samfund. Ikke? Vi pumper milliarder af kroner ud af landet i profitter, og vi pumper milliarder af kroner ud af landet i skattely. Ikke? Men jeg har faktisk et citat, jeg skide gerne vil spørge, jeg kalder dig JBO, Joachim om. Så kom med det. Yes. En fyr, der hedder Mads Lundby Hansen, han er økonom for det, der hedder CEPOS. CEPOS er en liberal tænketank, og de er ofte meget enige med LA. De er så enige, at jeg næsten vil kalde dem samme organisation. Men det er det nok ikke. Det er nok bare de samme, der finansierer her. Men han siger omkring det nuværende kontanthjælpshalløj. Han siger, det indebærer, at nogle kontanthjælpsmodtagere vælger at blive hjemme i lejligheden. Og der skal vi lige sige, at der snakker vi om en forsørger med 3 enlige børn. Ikke? Det er det, han siger. De kan vælge at blive hjemme i lejligheden frem for at tage et hårdt og slidsomt lønarbejde. Det vil sige, at vi vil gerne have et samfund, hvor en enlig forsørger med 3 børn skal pukle hele dagen i det, vi kalder et hårdt og slidsomt lavt lønsarbejde. Samtidig med, at vi pumper milliarder ud af landet. Er det et samfund, vi ønsker, Joachim? Jamen, det er jo... Nu går jeg ud fra, Esben, at du er venstreorienteret. Nej. Nå, okay. Men det var godt gået. Det er godt, okay. Ja, men nu kan jeg jo sige... Altså, Der var 2 muligheder, så det var 50%. Nej, det er faktisk ikke rigtigt. Det er faktisk ikke rigtigt. Undskyld, Joachim, værsgo. Jamen, det, at der er nogen, der arbejder i lavtlønsjob, det er der jo i de fleste lande. Og sådan er det jo. Det vigtige er jo, at man ligesom har et samfund... Der er også nogen, der tager penge. Jo, men det vigtige, synes jeg, det er jo, at man har et samfund og en økonomi, hvor folk kan finde en plads. Altså, hvor de kan bruge de evner, de nu engang har. Og det at få et lavtlønsjob, som kan være hårdt og slidsomt, det er jo vejen til at få en højere indkomst på sigt. Men det kan vi se, der er stor mobilitet. Altså, får du først foden inden for arbejdsmarkedet, så vil din indkomst stige over tid. Det vi har gjort, og det der er problemet i Danmark, ikke? Det har vi er et samfund, hvor vi har 800.000 i en arbejdsdygtig alder, som er på overførselsindkomst. Så det er ikke dem alle sammen, som kan komme ind på arbejdsmarkedet. Det siger ikke men vi har langt flere end for eksempel Sverige. 248.000 flere i Danmark end i forhold til i Sverige. Ja. Og det synes jeg, det er et problem. Det er da et problem, at folk er fanget i det her system. Er det ikke generelt sådan, hvis man taler om de fleste mennesker og de fleste liv, at det er bedre, det er lykkeligere at have et job, end ikke at have noget? Jo, er det sådan, at jeg har sagt noget andet? Nej, jeg spørger dig. Nej. Jeg siger, så der er vi enige i analysen. Selvfølgelig skal vi have et samfund, hvor de evner og de kvalifikationer, du har, kan komme i spil. Ikke? Vi snakker om, hvordan vi når derhen. Og det, I foretrækker, det er at sige, I kører på det der arbejdsudbud. Lad os lave nogle flere arbejdsløse. Så går der nogle år, hvor de her arbejdsløse, og så kommer der nogle dynamiske effekter, og så kan vi lige pludselig sige, jamen det er da også klart, at hvis du kan ansætte 50 jordbærplukkere til 40 kroner i timen, jamen så er det da 50 nye arbejdere. Og så siger du, at de kommer... Men Esben, lad mig lige høre, er der noget galt i at være jordbærplukker? Jeg vil synes, det var ret kedeligt, det må jeg indrømme. Okay. Det er slidsomt for ryggen. Ja. Det tager lang tid, og hvis jeg fik 40 kroner i timen for det, så vil jeg meget, meget, meget nødig have det job. Jeg vil mene... Alright, så skal jeg lige høre, Joachim B. Olsen, samme spørgsmål. Jordbærplukker, man får ødelagt ryggen, man får 40 kroner i timen. Er det et fair tilbud? Ja, det gør man. Der er ikke det der med at påstå... Det var ikke en påstand. Så det med at påstå, at der er mange østarbejdere i Danmark, der arbejder til 40 kroner i timen, det er simpelthen ikke rigtigt. Altså, det er det simpelthen ikke. Når man ser fremtidsscenarie, hvor vi kommer hen. Sådan foregår det ikke. Altså, sådan foregår en økonomi ikke. Det er ikke sådan, at vi bliver fattigere og fattigere, fordi vi øger arbejdsudbuddet. Det har vi jo gjort igennem de sidste mange år. Lad os lige prøve at holde fast i eksemplet. Så skal vi diskutere timelønnen bagefter og finde ud af, hvad østarbejderne i jordbærmarkederne får. Nu siger Esben, du siger, at det er kedeligt at være jordbærplukker. Jeg siger, at det er nok ikke et af de mest frugtbare arbejder, så lad os springe tilbage til CEPOS-citatet der. Vi har en enlig forsørger, som har 3 børn derhjemme. Vil du tage en enlig forsørger, som aldrig har haft et hårdt fysisk arbejde, og som måske har et svagt helbred, at sige til vedkommende, det er jordbærplukning eller ingenting? Ja, det er jo jeg synes, det er en lidt forfejlet præmis, fordi det der med, at der arbejder folk til 40 kroner i timen i Danmark, jeg sagde ikke noget om 40 kroner. Et sekund. De her. Jeg sagde ikke noget om 40 kroner. Jo, det gjorde det faktisk. Nej, det gjorde jeg ikke. Ikke da jeg stillede spørgsmålet nu. Præcis for, at du skulle svare på det, i stedet for at tale udenom. Vi har en enlig forsørger, den der blev nævnt før. 3 børn derhjemme.
det tilbud, der er, det job, der er, det er som jordbærplukker. Der mener I grundlæggende, at man skal tage det, ikke? Jo, hvis det er sådan, at som vi ser i dag, at hvor det er østarbejdere, der kommer og tager det her arbejde, hvis man kan få det arbejde som dansker, synes jeg, at det er helt okay. Men det man skal huske på, altså en økonomi fungerer jo på den måde, at hvis det er sådan, at lønnen den er for lav i forhold til, hvad arbejdskraften er værd, så gør arbejdsgiveren jo det, at han ansætter flere, fordi han jo tjener på marginalen. Men så lad os lige høre, og det gør jo lønnen, den stiger. Og det er jo sådan, vi bliver rigere. Jeres basale princip er, at det I siger, og det der i virkeligheden kører en stor del af den arbejdsmarkedspolitik, vi har nu med et bredt flertal i Folketinget, er, der er intet job, man som arbejdsløs må sige nej til. Nej, det er vel ikke sådan, at det er en særlig kvalifikation at være dansk i forhold til at være komme fra Polen. Så lad os lige tage den der med jordbærplukkeren en gang til. Du siger, det er et kedeligt job. Skal vi have et samfund, hvor man som arbejdsløs må sige, der er et job, jeg ikke vil have? Nej, vi skal have et samfund, hvor vi laver nogle jobs, og det gør man ved at pumpe penge ud i økonomien. En økonomi er som et blodomløb. Men nu holder jeg lige fast. Din præmis er kedelig. Ja, min præmis er kedelig. Ja, fordi den har ikke nogen effekt. Den har ikke nogen facts. Den har ikke nogen effekt. Det er ikke det. Vi kommer ingen vej ved at snakke om, hvorvidt det er kedeligt at plukke jordbær eller ej. Men nu spørger jeg dig, når man nu har et arbejdsløshedssystem, som vi har. Ja, skulle vi så ikke lave det om? Skal det så ikke være sådan? Jeg spørger dig, du må svare, som du vil. Skal det så ikke være sådan, at når man bliver tilbudt et job, så skal man tage det? Skal man lov at sige nej til job, hvis man er arbejdsløs? Ja, det synes jeg faktisk. Hvis det er noget med at plukke hundelorte, eller hvis det er noget med at møde 3-4 timer op ude i, eller jeg kan sgu ikke huske Sydhavn, eller fan det er, og bare stå og glo og lave ingenting, bare fordi man skal. Sådan noget skal man fandme have lov at sige nej til. Men der er slet ingen grund til, at situationen er sådan. Så nu skal vi snakke om, inden for det her forfærdelige idioti... Jeg bremser det. Jeg holder lige fast ved, at tiden er gået, Esben. Jeg lover det, sådan går det. Og vi kommer aldrig andre vejen end det her. Så Joachim B. Olsen, nu siger Esben, ja, man skal som arbejdsløs også have lov til at sige nej til job. Du siger, nej, det skal man ikke. Man skal tage, hvad man får tilbud. Ja, det bliver det sidste ord. Dette er debatten. I de sidste dage, der har vi fulgt en landsdækkende kampagne, som Venstre har rullet ud. Den handler om det, vi lige har stået og diskuteret. Nemlig det faktum, at Venstre insisterer på, at det stadigvæk i Danmark i dag, i 2015, ikke kan betale sig at arbejde. Det vil partiet lave om på. Samtidig med, at partiet kører en stor kampagne på det her spørgsmål, som vi lige har diskuteret, så ser vi flybranchen, en af de mest internationaliserede, mest globaliserede brancher i det her land, hvor selskab efter selskab, Ryanair, SAS, Norwegian, befinder sig i mere eller mindre offentlige konflikter med deres medarbejdere om løn og arbejdsvilkår. Det vender vi os til nu. I aften spørger debatten nemlig, kan det betale sig at være arbejdsløs? Gå ind og tag del i diskussionen frem til kl. 21 med Mathias Tesfaye og Laura Lindahl fra henholdsvis Socialdemokraterne og Liberal Alliance på